1 minkavler, 15 medhjælpere, 2800 minktæver, 82 minkpelse og hundredvis af brochurer. Det er, hvad der kræves, når minkavler Henrik Svendsen holder åbent landbrug. De to røde seksrække halvleg er i princippet de gode at gå i. Instrukserne er på plads, og straks efter tosser hundredvis af gæster regnen for at se, hvordan man opdrætter mink i Hvalsø. Hvis I går den vej der, og så holder til venstre rundt om laden, så kan I starte med en rundvisning. Henrik Svendsen har et klart mål med at lade gæsterne indtage farmen. Det, jeg håber, de tager med herfra, det er, at de har et positivt syn på vores produktion, og de måske har fået aflivet nogle myter, som de måtte have haft. Farmen vises frem. Rundviserne forklarer. Omkring den 5. marts, der starter parringssæsonen. Gæsterne kommer helt tæt på dyrene. Og det er lige med ny viden. Og så skal den alligevel hen og snuse til den mursten, jeg holder for hullet. Og indsigt. Det mest spændende var nok at høre lidt om, hvordan de avler. Det er jo rart at se, at folk holder af deres dyr, selvom de også ved, at de skal slagtes. Jeg synes, det er godt, det er så åbent. Og så bliver man jo stolt af, at det er det bedste mink. Jeg lærte lidt med det der parring, men altså, jeg hørte ikke helt så meget efter. Efter rundvisningen står den på 600 sandwiches, litervis af kaffe, en tur i halmballerne og i pelsen. Henrik Svendsens konklusion på dagen er klar. Det er slid værd, selvom det er stort arbejde at lave det klar, alt sammen. Så når der så kommer nogle mennesker og giver noget positiv respons på det arbejde, man har gjort, jamen så er det det hele værd. Det er det virkelig.